læse, som jeg troede. Jeg tror, det er lettere at anskaffe et par briller til næste par. Det bliver nok ikke i denne omgang, vi får lært at læse. Men dog, se nogle smarte briller, du har fået. Er det helt nye? Ja, jeg fik dem i går, de gamle skal gives til de fattige udlande. Ja, den bliver jeg virkelig glad for med det varme vand. Ja, vi må hjælpe, hvor han kan, så man gør andre glade. Nej, det gider jeg altså ikke høre mere om nu. Jeg er den lige ved at ønske mig, det er dansetimer, der kommer. Så heller noget, der er rapmusik og lidt dans til. Jamen lad os så ikke se, om børnene kan hitte noget ud af det. Men altså, hør hvad der sker nu. Ligesom er sådan noget, som med børnene til rytmik og skal lære dans, hvor de skal lære at danse. Så nu må I se, hvad de kan. Syv ciffer, lyset skinner. Det lugter glimmer, men det nytter ikke, når du ikke ser mig. I kærligheden er jeg gået for lidt, men jeg håber på, at jeg kan bygge mit hjerte på dit. Solskin, hvor blev du af? Hvis det begynder let regn på en julidag, er du langt væk, kommer du tilbage. Kom tættere. Det slår knister, gløden og tænd mig. Du bliver simpelthen nødt til at hjælpe mig. Jeg har mødt en, men hun møder ikke mig. Sagt det før. Sig det til mig bare. Tæl mig hvad jeg skal gøre. Jeg har tjent 1 million og gør den tår for hver en krone. Jeg har fået min drømmejob. Nu drømmer jeg om at sige op. For baby mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag sidder jeg alene og mangler det man ikke kan købe for penge. Dit hjerte. Du lukker op og rækker ud og lad mig komme indenfor. Du er en ener, og jeg er ensom. Kom tættere. Kærlighed kan ikke købes for penge. Aldrig har jeg nogensinde mødt en, der kan få mig ud af mit rødskæg. Kom tættere. Sig det til mig bare. Tæl mig hvad jeg skal gøre. Nu går
Nå, det lyder da lige så lækkert. Men hvor er den der fritidsforfatter så egentlig? Den er lige derovre. Børnene skal være hen og vente og strikke. Skal vi lege? Ja, det kan vi godt. Skal vi gøre det? Det kan vi godt. Det vil jeg gerne. Men med nogle fodboldbane. Nej, jeg skal lege. Skal vi lege? Det kan jeg ikke. Jeg skal hjem, hvad jeg kan med min mor. Jeg vil gerne lege. Okay. Ja, vi er nok indkommet lidt med denne omgang. Ja, det var blevet lidt fra i år igen, men vi skal nok prøve det. Ja, ifølge mine beregninger skulle vi snart over det værste. Hvad mener du? Den 6. og sidste sang, hvor vi kommer nu, så kan vi endelig få lidt fred. Nå, jeg troede, at du var begyndt at kunne lide det, men først har jeg noget til dig. Til mig? Hvad er det? En julegave. Du må godt pakke op, men hvis du helst vil være fri, så kan jeg godt. Nej, jeg kommer ind. Vi har din madgave. Er det til mig? Der fik jeg dig. Og husk nu, det er lige så dejligt at give, som at få. Skal vi ikke ned til danskebørn og have jul sammen med dem? Jo, det var en god idé. Jeg så kommer stadig jul nærmer sig.
kunne ikke godt være